Strasbourg er Europaparlamentets officielle hovedsæde. Parlamentets udvalgsmøder og nogle af samlingerne bliver holdt i Bruxelles. Og i Luxembourg ligger en del af generalsekretariatet. Med Lissabon-traktaten har Europaparlamentet fået flere beføjelser end nogensinde før til at forme Europa. Sidste år stemte parlamentsmedlemmerne om hundredvis af meget forskellige lovgivningsforslag, som berører os alle, som borgere, arbejdstagere og forbrugere. De europæiske borgers rettigheder er også blevet styrket med Lissabon-traktaten. Charteret om grundlæggende rettigheder er nemlig blevet bindende for alle EU's institutioner og forpligter dem til at tage hensyn til de europæiske borgers politiske, økonomiske, sociale og borgerlige rettigheder i al lovgivning og alle de foranstaltninger, der bliver gennemført. Det seneste valg til Europaparlamentet fandt sted i juni 2009. I dag består parlamentet af 736 medlemmer fra 100 nationale politiske partier. De er organiseret i 7 politiske grupper. Lissabon-traktaten styrker Europaparlamentets rolle som lovgiver og tilføjer omkring 50 områder, hvor den fælles beslutningsprocedure skal bruges, så parlamentet står på lige fod med ministerrådet. Blandt disse områder er landbrug, energisikkerhed, indvandring, retlige og indre anliggender, sundhed og strukturfondene. Parlamentet spiller også en ny rolle i forhold til EU og dets institutioner. Fremover skal Europaparlamentet godkende Europakommissionens formand, og parlamentets godkendelse er også nødvendig, når den højtstående repræsentant for den fælles udenrigs- og sikkerhedspolitik skal udpeges. Parlamentet vedtager også sammen med rådet hele fællesskabsbudgettet. Siden 1979 er Europaparlamentets medlemmer blevet valgt ved almindelige direkte valg, og er nu i sin 7. valgperiode. Jerzy Buzek, der i dag er Europaparlamentets formand, blev valgt i juni 2009. Han er polsk statsborger og kommer fra det europæiske folkepartisgruppe. Formanden leder alle parlamentet og dets organers aktiviteter. Han styrer plenarmøderne og repræsenterer parlamentet i alle forbindelser udadtil, særligt internationalt. Europaparlamentet modtager ofte præsidenter, premierministre og andre højtstående gæster fra mange lande. Forbindelserne med det internationale samfund er største betydning for parlamentet. Derfor arbejder institutionen hårdt på at sikre, at EU spiller en stadig større rolle, når det gælder udenrigsanliggender. Parlamentsmedlemmerne er inddelt i grupper efter politisk tilhørsforhold. Disse formationer arbejder som egentlige politiske partier på europæisk plan. De danner alliancer og forhandler kompromisløsninger. Som i et hvert nationalt parlament mødes parlamentsmedlemmerne i udvalg. Her forbereder de lovgivningstekster, der behandles på parlamentets samlinger. Alle borgere kan følge med i disse møder på internettet, da de bliver streamet direkte. I en mødeperiode afholder parlamentsmedlemmerne samlinger i Strasbourg eller Bruxelles. Det er på disse plenarmøder, at de vigtigste forhandlinger finder sted, og parlamentet stemmer om vedtagelse af lovgivningsforslag og politiske erklæringer. Parlamentet arbejder i dag på EU's 23 officielle sprog. Retten til at ytre sig, tale og læse på sit eget sprog er et centralt element i parlamentets demokratiske legitimitet. I et udvidet EU er det også vigtigt, at sprogene respekteres, da de er et symbol på, at EU's medlemslande er lige. En stor del af de nationale love stammer fra og er vedtaget af EU. Langt størstedelen af Europaparlamentets beslutninger har direkte betydning for vores dagligdag. Det gælder for eksempel spørgsmålet om mobiltelefontakster ved samtaler til udlandet. Med sine beslutninger har Europaparlamentet gjort det billigere for de over 140 millioner europæer, som bruger deres mobiltelefoner, når de rejser i andre EU-lande. Europaparlamentet gør meget for at sikre borgernes rettigheder og har også gjort sin stemme gældende i forbindelserne mellem EU og USA, ved for eksempel i første omgang at forkaste aftalen om overførsel af bankdata via SWIFT-nettet og om overførsel af data om flypassagerer. En af Europas store udfordringer er at kunne sikre, at markedskræfterne fungerer effektivt og sikre de sociale standarder, som vores velfærdssamfund bygger på. Derfor fokuserede Europaparlamentet meget på at finde frem til den rette balance, da det vedtog servicedirektivet, som gør det muligt for leverandører af tjenesteydelser at udøve deres erhverv overalt i EU. Parlamentsmedlemmerne bekymrer sig ikke kun om, hvad der sker inden for EU,
med blandt andet valgobservationsmissioner og uddelingen af Sakharovprisen for tankefrihed, viser parlamentet sit engagement i menneskerettigheder og i fremme af demokratiske værdier i verden. Som følge af krisen, der har sat verdensøkonomien under pres, har EU indført en række foranstaltninger, som skal godkendes af Europaparlamentet, før de kan træde i kraft. EU's finansielle tilsynspakke blev for eksempel godkendt af parlamentet for at styrke kontrollen på europæisk plan. Det skal blandt andet gøres ved at gennemføre direkte tilsyn med de finansielle institutioner, som er udsat for store systemiske risici. Parlamentet har også vedtaget sin holdning til forvaltning af alternative investeringsfonde ved at kræve nye regler for gennemsigtighed og nedbringelse af de risici, der bringer EU's realøkonomi i fare. Om Europa kan klare udfordringerne, afhænger af dets borgeres og politikers evne til sammen at finde frem til løsninger. En af de bedste måder at deltage i EU på går via Europaparlamentet.